Det har du rigeligt. Kobberstøvler og en... Jeg har pakket kobberstøvler og speedos. Og jeg skal lige skide ind i 2 sekunder. Godmorgen. Har du fået de nye sokker på? Må man parkere ind? Nej, ikke uden billet. Kom ind. Det er jo fyldt med mexikanere hen bagved. Kom bare ind. Også dig. Hej. Ja. Wow. Der står en motorcykel inde i stuen. Alt går galt med det her, det kan man nok se. Hvad er det her? Hvad Superman? Kan du tage de 2 tasker her? Eller den ene? Hvor har du købt det? Den er på loppemarkedet på Fyn. Er du lige en kammerat, der tager tasken? Det var godt. Så tager jeg cyklen. Jeg vil ikke aftale det. Jeg kan godt tage en til taske, hvis det skulle være. Du kan godt tage et par store tasker. Jeg kan også tage en cykel i stedet for. Hvad vil du helst tage? Cyklen og tasken. Cyklen og tasken? Ja, den her og cyklen. Jamen, kan du ikke bare tage den ene? Nej. Nå, værsgo. Vi ses over bilen så. Ja. Pas på. Hej hej. Lad os køre udenom gruset, så det ikke kommer ind i bilen. Pisse godt, mand. Det er hyggeligt nu fra. Nej. Det er stadig i morgen. Hvad vil han? Hvad vil han gå op? Nej. Kæft, hvor han tør med den, mand. Værsgo. Goddag. Kommer du ind i bilen, så? Ja, det tænker jeg. Hvis vi skulle køre, var det en meget god dag. Let's go. Ja. Det er hele jo. Det er meget dumt. What? Hvordan er det en skrald her? Vi kan bare gøre det, så vi kan køre bowling. Sådan, når det åbner officielt, kan man gå op og køre bowling. Ja. Hvad siger du? Må vi køre? Han skulle lige høre mad, fordi der er skældsskoler, og nogle af børnene, de var sådan lidt angste. Men umiddelbart tror jeg godt, vi kan få lov måske. Pas på, Thomas. Skal vi gå for det? Ja! Team Ice Cream! Team Ice Cream! Når du laver fjolsmager henover, så prøv at ikke hoppe så meget. Prøv at bonke den. Ja, okay, nu. Ja, jeg prøver at bonke den. Okay. Ja, bitch. Har du slået dig i dag, Thomas? 2 gode slams, so far, and counting. 2 styrt. Ja. Okay, jeg skyder en bande fra den her og ind i bilen. Klar? Okay, den kommer nu. Thomas, kom ind. Det var sygt tæt på. Nej. Ja! Mål!
Okay, så kører vi. Det er nice. Er du noget på BMX? Det tror jeg. Lidt. Så tager det samme og kører for helvede. Vi kører. Det er sådan en fiskestimer, de der løbehjulsunger, ikke? Nå, drenge. Kør. Ja, okay. Bare tag en BMX og så bare køre. Lav flyvehop på kantsten. Kør i skateparks. Er det ikke svært at lære? Så det er lige så svært som at lære at løbe på løbehjul. Og måske lidt sværere. Men det er vist lidt sværere at køre på baghjul og lære det. Ja, så har man bremsen, man kan justere med, ikke? Nogen bruger bremsen. De dårlige bruger bremsen. Det er sådan Jeg lidt. bruger ikke bremsen. Du har ikke nogen. Jamen på min cykel, Nå. der tror jeg bare bagved på min cykel. Jamen, det er også en bremse. Det er bare ikke en håndbremse. Hvad hedder det så, hvis det ikke er en håndbremse? En fodbrems. Sådan. Mit løbehjulsbremse, når jeg kører bag. Det kunne være praktisk, man kunne køre den hele vejen over. Niklas, jeg prøver at køre bag. Okay. Nå, du var... Du prøver ikke at drikke øl, vel? Nå. Jeg tror lige. Ja, skål. Kom her. Hold det grønlandske, ikke? Kom, vi starter tidligt. Du skal heller ikke generalisere, vel? Ja, Niklas. Den er lidt sjov, den her, hva'? Ja. Jeg tror, det er sådan noget, der kunne kilde lidt i en damenumse eller et eller andet. Jeg kan også lave sådan en her. Men det tænkte jeg, altså det er jo sådan noget, jeg tænker, ikke? Nu tænker jeg på mor. Kom nu, Mads, for fanden. I har kørt hele vejen til Kalundborg, for at du fucker op i en Smith. Kom så. Der sidder en hund og 4 damer. Ja. Ja. Det var det næste. Det var meget, meget bedre. Ja. Sådan. Og god skrald på, så sidder den der. Ja! Hvorfor en tisserenser? Ved du hvad, hvis man drikker helt vildt meget alkohol, så man bliver fuld, ikke? Så bliver ens tis så fortyndet. Så ved du hvad, engang gjorde, da jeg var fuld? Jeg tror, det er sjovt, jeg vi var så fulde, at vi slog sten, saks, papir, men du skulle drikke sit shot og sit egen tis. Jeg vandt. Ej ja. Du er ærligt, du bestilte pizza, hva'? Ja.